Jeg har en stor retfærdighedssans. Er hun retfærdighedens forkæmper, eller bare en simpel kvævelant? Det afhænger af, hvem man spørger. Jeg ved, jeg har mit på det tørre, og jeg ved, jeg har dokumentation for det, jeg har skrevet. Så hvad de har brug for at sige ude i byen, det gør de bare. Lene Mikkelsen er især optaget af sager, der vedrører kommunens behandling af handicappede. Som stifter af Facebook-gruppen Et Bedre Nordfyn, er ingen sager for små, ingen for store. Det er et tidsforbrug, som jeg nu i mine 12,5 år som borgmester aldrig har set lignende. Det er mere end et årsværk, der bruges på det. Det har været relevante henvendelser, og det har været af sagsbehandlingsmæssig karakter, eller på vegne af Et Bedre Nordfyn henvendelser om, når lovgivningen ikke bliver overholdt i kommunen overordnet set. Lena Mikkelsen leder efter fejl i den kommunale sagsbehandling. Hun beder om aktindsigter, sender mails, indgiver klager, ringer til forvaltningen ofte dagligt. Antallet af henvendelser er nået et helt ustyrligt niveau, der gør, at det tidsforbrug, vi som kommune skal bruge på borgeren, er langt, langt mere end hvad rimeligt er. Og konsekvensen af det, jamen det er jo, at tiden den går fra mange af de andre borgerhenvendelser, der kommer. Det er hverken opskrifter på farsbrød eller strikopskrifter, jeg sender til dem. Det er faktisk fakta, og jeg sender aldrig noget, jeg kan... Fakta om hvad? Om lovbrud, om usandheder, om man ikke overholder sagsbehandlingstider, hvilket de for øvrigt også har en tilsynssag på en gang til. Har du fået medhold i noget af det? Ja. Kommunen erkender da også i brevet til Lene Mikkelsen, at der har været fejl. Fejl, som er rettet. Henvendelsen skal alene opfattes som en opfordring. Det her det er en klar opfordring fra en samlet kommunalbestyrelse, og det synes jeg, det sender et så stærkt signal, som det kan. Og jeg håber da også, at det vil blive modtaget vel. Som borgeren, ikke desto mindre med fuld ret, kan sige, det er jeg sådan set ligeglad med. I skal tage jer af de henvendelser, som kommer herfra. Ja, og så vil jeg sige, så har vi gjort det, vi sådan umiddelbart kan gøre, og det har jeg det godt med. Den er der. Lene Mikkelsen vil nu skære mærkbart ned på antallet af henvendelser til kommunen. Ikke på grund af brevet til kommunalbestyrelsen, men fordi det er nyttesløst, siger hun. Så du vil ikke henvende dig? Nej. Længere til Nordfyns Nej. Kommune? Det vil jeg ikke, men dermed ikke sagt, at jeg ikke kæmper for borgerne stadigvæk. Men det bliver ikke via Nordfyns Kommune, fordi de er jo ikke interesseret.